Ui! Det var god, den der. Ja. Op igen. Ja. Må jeg se din klatreevner? Der, ja. Ja, hvorfor bruge så mange trin, når vi kan nøjes med et? Isabella? På numsen? Nej, okay. Ja, på numsen. Kom, skat. Kom. Ja, tag fars hånd. Ui! Ui, det var sjovt. Ja. Nej, hvor er det god. Ja. Ja. Ja, ja, ja. Kom så, skat. Ja, kom så. Nej, på numsen. Kom, tag fars hånd. Tag fars hånd. Okay. Ui, kom så. Ui. Ui. Ui.